er den rigtige tale sjov og let at levere. Andre gange er indholdet mere seriøs karakter, men det gør ikke talen mindre rigtig eller vigtig. Kære Mette, tak for en rigtig god beretning. Jeg var vild med din honningbi, eller din, hvad hedder det, din, ja, lige præcis humlebien. Men jeg kom også til at tænke videre i den der metafor omkring honningbierne. Fordi at på en måde, så kan man sige, at jeg synes, det var sådan et, altså jeg fik lyst til at sige, åh honey, efter du havde været oppe og holdt den beretning. For det er sådan, at du er jo vores dronning, Mette, og vi er dine arbejdsbier. Og jeg håber også, efter det næste valg, at du bliver dronning for hele landet, og det er arbejdsbierne i hele landet. Fordi det er dem, du tog frem i din tale, det er dem, du tager vare på, og det er jeg så glad for. Og så vil jeg ikke gentage alt, hvad der er sagt omkring offentlige ansatte og alle de her ting, fordi det er blevet sagt. Men jeg vil gå videre og sige noget af det, der ikke er sagt. Jeg synes, at vi står i en vanskelig periode for Danmark. Det tror jeg godt, vi kan blive enige om. Fronterne er trukket hårdt eller skarpt op. Tonen den bliver stadig mere skinger. Danskerne har brug for et stærkt socialdemokrati, der kan lede velfærdsstaten sikkert imod fremtidsfjerne mål, som vi så smukt synger. Den politiske to-do-liste bliver længere og længere, synes jeg. Den restløshed, jeg oplevede, du havde på sidste kongres, den føler jeg nu. Den mærker jeg. Jeg er glad for at have en formand, der ved, hvor skoen trykker. Der ved, hvor vi har knyster og ligtårne. Fordi det var en lettelse for mig i går at gå hjem. Men efter at have sovet på det, så må jeg også indrømme, at det har jo bare været sådan et drop honning i en bitter kop te. Det er godt, vi ved, hvad det er, vi skal. Men lad os nu komme videre. Lad os få det gjort. Lad os få det valgt. Lad os komme ud over stepperne, fordi de folk, som skal stemme på os, som skal bakke os op i det her, det er dem, der sidder derude og slidt helt ned. De har ikke bare bøjet nakken, de ligger ned, og de kræver rigtig meget, før at de får mod og vilje til at være med i den her kamp, og det skal vi give dem. Jeg kan se, at min tid er ved at løbe ud, så jeg vil bare sige, at jeg vil sige tak til salen, fordi for 2 år siden, der var jeg nyvalgt næstformand i DUI, der sagde jeg, at det så skidt ud med medlemstallet. Jeg bad om jeres hjælp. Nu vil jeg bare sige, for 4 måneder siden blev jeg valgt som formand. På DUF's liste er DUI nu på den top 10 med dem, der vækster mest. Så det vil jeg sige tak til jer for, fordi det er fordi, jeg har spurgt, om I vil være med. I har sagt ja. Tak for det.